Vidste du, at over 60% af voksne over 60 lider af kroniske knæsmerter, og at næsten 1 af 3 slutter helt at træne på grund af det? Men her er det virkelige spørgsmålet. Hjælper knæbøj egentlig knæene dine, eller ødelægger de dem sagte? Studier viser, at dybe knæbøj kan ligge op til 7 gange kropsvægten din på knæleddet, specielt farlig for aldrende brusk. Så hvis du er over 60, hvad bør du gøre i stedet? I dag afslører denne videoen 3 velprøvede øvelser, som beskytter knæene dine bedre end knæbøj, og den sidste bruges vanligvis i knærehabilitering for at hjælpe ældre med at undgå operation. Før vi begynder, kommenter alderen din og hvor du ser fra, og lad os bygge et sundere seniorfællesskab sammen. Øvelse 3. Terminal knæekstension, TKE. Knæstabilisatoren de fleste ældre mangler. Etterhvert som folk bliver ældre, er knæsmerter sjældent forårsaget af svage knæer alene. Det virkelige problemet er ofte en stille nedstængning af quadriceps, specielt vastus medialis. Den lille, men kritiske musklen, som holder knæet på linje og stabilt. Når denne musklen svækkes, begynder knæet at glide lidt ud af position for hvert skridt. Over tid øger den ustabiliteten belastningen på leddet, fremskynder slitage på brusk og gør bevægelser som knæbøj eller trappegang smertefulde og utrygge. Det er her terminale knæekstensioner kommer ind. Forskning inden ortopædisk rehabilitering har vist, at målrettede knæekstensionsøvelser kan forbedre knæstabiliteten betydeligt og reducere smerte hos ældre voksne, selv uden dybe knæbøjninger. Til forskel fra knæbøj styrker TKE knæene uden at komprimere leddet, noget som gør dem langt tryggere for aldrende brusk. For at udføre denne øvelsen, læg en let modstrik bag knæet og fæst den til en stabil genstand. Stå oprejst og hold i en stol eller væk for balance. Begynd med knæet let bøjet og ret det, der ejder sagte ud mod strikken til benet er helt udstrakt. Pause i 1 sekund. Stram lårmusklen forsigtigt og gå derefter kontrolleret tilbage til startpositionen. Sigt på 10-12 repetitioner, hvil kort og gentag i 2-3 sæt på hvert ben. Pustingen skal være jævn, pust ud når benet strækkes og pust ind når det bøjes. Hvis balance er en bekymring, kan denne bevægelsen også gøres siddende eller liggende med en lettere strik. Det vigtigste er kontrol, ikke kraft. Denne øvelsen ser ganske enkel ud, men den genopretter noget mange ældre mister over tid, selvtilliden til egne knæer. Og når knæet føles stabilt igen, bliver daglige bevægelser smidigere, tryggere og langt mindre smertefulde. Før vi går videre, tag dig tid til at kommentere nedenfor. Kendte du, at denne musklen jobbede mere, end du forventede? Øvelse 2. Sit til stå. Den tryggeste måden at bygge knæstyrke på uden knæbøj. Efter at have genoprettet knæstabilitet med terminale knæekstensioner, er næste prioritet at lære knæet, hvordan det skal bevæge sig under belastning igen, men uden de dybe vinklene og ledtrykket, som gør traditionelle knæbøj risikofyldte for ældre voksne. Det er her sit til stå-øvelsen bliver essentiel. Efter hvert som folk bliver ældre, slutter mange ubevist at bruge benmusklerne for at rejse sig op. De skyver ifra med hænderne, flytter vægten ujævnt eller stresser bevægelsen. Over tid fører dette til svagere lår og hofter, dårligere balance og øget belastning på knæene i hverdagsaktiviteter. Kliniske studier på ældre voksne det viser, at kontrolleret sit-til-stå-træning kan forbedre benstyrke, ganghastighed og funktionel uafhængighed betydeligt, samtidig som det reducerer knæsmerter. I modsætning til dybe knæbøj holder denne bevægelsen knæet i et trygt bevægelsesudslag og fordeler belastningen jævnere over hofter og lår. For at udføre denne øvelsen, sit på en solid stol med fødderne fladt på gulvet i omtrent hoftebreddets afstand. Læg armene i kors over brystet eller pladser hænderne let på lårene. Læn dig sagte fremover fra hoftene, pres gennem hælene og rejs dig op ved hjælp af bena, ikke fart. Sænk dig derefter kontrolleret ned igen og modvirk tyngdekraften hele vejen. Sigt på 8-10 repetitioner, vil efter behov
i 2 til 3 sæt. Sænkefasen skal være langsom og bevidst og tage omtrent 3 sekunder. Hvis bevægelsen føles for udfordrende, brug en højere stol eller tillad let støtte fra hænderne på armlenene. Hvis det føles let, pause i 1 sekund halvvejs nede for at øge muskelaktiveringen uden at belaste knæet. Denne øvelsen gør mere end at styrke musklerne. Den træner op igen en bevægelse, du udfører dusindvis af gange hver dag. Og når den gøres rigtigt, kan den få knæene dine til at føle stærkere, tryggere og mere pålitelige. Før vi fortsætter, tag et øjeblik til at støtte kanalen. Hvis denne videoen hjælper dig med at forstå knæene dine bedre, lik videoen og abonner for mere videnskabsbaseret vejledning for seniorer. Øvelse 1. Omvendt udfald bakover. Den knæbesparende bevægelsen leger foretrækker frem for knæbøj. Efter at have genopbygget stabilitet og lært trykstyrke på nyt gennem kontrolleret rejsing, er det sidste trinnet at lære knæet at håndtere virkelige bevægelser uden smerte. Det er her omvendt. Udfald bakover bliver den kraftigste øvelsen i dette programmet. De fleste knæsmerter hos ældre kommer ikke fra selve bøjningen af knæet. Det kommer fra dårlig kontrol, når kroppen bevæger sig fremover. Noget, som øger skærkræfterne over knæleddet. Traditionelle knæbøj og udfald fremover forstærker denne belastningen, specielt når balance eller hoftestyrke er begrænset. Omvendt udfald bakover ændrer alt. Ved at gå bakover i stedet for fremover, flytter kroppen naturlig belastningen til hofter og sædemuskler, mens knæet forbliver i en tryggere position. Dette reducerer belastningen fremover på knæet dramatisk og gør det muligt at bygge styrke uden irritation. Rehabiliteringsforskning viser, at bevægelser bakover ofte bruges efter knæskader, fordi de forbedrer ledkontrol, reducerer smerte og genopretter selvtillid i bevægelse, specielt hos ældre voksne. For at udføre denne øvelsen, stå oprejst ved siden af en stol eller væk for støtte. Tag et lille skridt bakover med den ene foten og sænk kroppen akkurat nok til at det fremre knæet bøjes lidt. Hold brystet oppe og vægten centreret gennem den fremre hælen. Pres derefter gennem den hælen for at gå tilbage til stående stilling. Bevæg dig sagte og bevist. Kontrol er vigtigere end dybde. Start med 6-8 repetitioner per side. Hvil efter behov. I 2 sæt imponerer hvert som styrken øger. Øg til 10 repetitioner eller læg til en kort pause i bunden. Hvis balancen føles usikker, reducer skridtlængden eller hold støtte med begge hænder. Dette handler ikke om at tøje grænser. Det handler om at genopbygge tilliden til knæene dine. Denne ene bevægelsen træner styrke, balance, koordination og ledbeskyttelse samtidig. Det er derfor mange fysioterapeuter bruger denne i stedet for knæbøj for aldrende knæer. Når knæerne dine kan tage skridt bakover med kontrol, føles hverdagen anderledes. Gange føles smidigere, trapper føles tryggere og frygt viker sagte plads for selvtillid. Disse 3 bevægelser fungerer sammen på en enkel, men kraftfuld måde. Først genopretter de stabiliteten i knæet. Derefter genopbygger de styrke gennem tryk, kontrolleret bevægelse. Og til slut lærer de kroppen din bevæge sig igen med selvtillid. Dette er grunden til, at de ofte er bedre end knæbøj for aldrende knæer. De beskytter leddet i stedet for at overbelaste det. De styrker musklerne, som virkelig betyder noget. Og vigtigst af alt, de hjælper dig med at holde dig uafhængig i dagliglivet. Husk, at det er bra at gå tur, men at gå tur alene bygger ikke op igen styrken. Og at tvinge gennem smertefulde knæbøj kan gøre mere skade end nytte. Ægte fremgang kommer fra smart, tilsigtet bevægelse. Hver repetition, du gør, er en investering i fremtiden din. En investering i at gå i trapper uden frygt. En investering i at rejse sig op uden smerte. En investering i at leve livet på dine egne præmisser. Hvis denne videoen hjalp dig, prøv bare en af disse øvelser i dag. Kom derefter tilbage og del hvilken som føltes bedst for knæerne dine. Og ikke glem at like videoen og abonner for mere videnskabsbaseret vejledning for seniorer. Før vi afslutter, lad os tage et stille øjeblik sammen. Måtte Gud velsigne kroppen din med styrke, knæerne dine med stabilitet og livet dit med fred og uafhængighed. Måtte hvert skridt, du tager, være stødig og fri for frygt. Hvis du er enig i denne bønnen, skriv amen i kommentarfeltet nedenfor.